Pernille Mathisen, tillykke med guldmedaljen. Hvordan er det? Tak. Det er helt vildt. Det havde jeg virkelig ikke regnet med, så jeg er super glad. Det her, det er jo næsten på din hjemmebane, du har trænet på ruten. Hvorfor er det så, du ikke har regnet med det? Jamen, det er mit første løb i U23, og jeg var ikke ligefrem favorit inden, så der er mange ting, og man kender ikke rigtig rytterne i U23, så nej, jeg havde ikke regnet med det. Jeg havde håbet på en top 5, og det blev det til. Danmark er i en rivende udvikling rent cykelmæssigt, også med kvinderne, og det er det også på verdensplan. Hvornår skal vi have en U23-klasse i cykling? Er det ikke bare med at få lavet det, så det er mere lige vilkår, som der også er ved herrene? Jo, det håber jeg rigtig meget på, at vi får på et tidspunkt, men der er simpelthen ikke nok kvinder til det. Der er nok, men ja, jeg tror, det er et spørgsmål inden for UCI, ja, hvornår de tænker at gøre det. Men nu når I har kørt her U23, hvad er det så, at du står tilbage med? Viser det her, at du er den bedste måske i hele verden i U23 engelsk start, eller hvordan? Eller hvad betyder det her? Ej, det ved jeg ikke. Der er også mange rigtig gode engelskstartsrytter ude for Europa, men ja, lige nu, i dag var jeg den bedste U23-rytter i Europa på engelskstarten, så det er jeg rigtig glad for. Cecilie, du vinder sølv. Hvordan var det? Fantastisk, og det er jo endnu bedre, at man kan stå med en landsmand op på podiet, så bliver det ikke meget bedre. Men vil du ikke gerne have slået hende? Ja, men ved du hvad, man vil altid gerne vinde, og man skal også køre for at vinde, men hey, når det er en landsmand, så er jeg bare super glad, og det kunne ikke have været bedre. Det virker lidt som om, at du har meget selvtillid, og hvor familien er mere, hvad skal vi kalde det, genert, og måske ikke tror så meget på hinanden eller på sig selv. Hvordan kan du være med til at bringe lidt selvtillid ind i hende, så hun nu egentlig kan finde ud af, hvor god hun er? Jeg prøver at banke hende lidt en gang imellem, så hun kan forstå det. Nej, jeg tror med tiden, hun er stadigvæk ung endnu, og jeg tror, det kommer. Altså, det ligger også, jeg tror, det ligger til personligheder. Pernille er den lidt, ja, som hun nu er, ikke genert. Jeg vil ikke sige, hun er genert, men hun er den lidt sådan, men hey, det kommer, og hun skal tro på det, fordi hun er pissedygtig. Så hun skal bare blive ved, og jeg tror virkelig på, at hun kan blive en af verdens allerbedste enkeltstartsryttere. Du slog hende til DM, nu slog Pernille dig til EM. Hvad så med VM? Jamen, der er det jo i elite-kategori, og vi ved jo ikke, hvem der bliver udtaget endnu. Så ja, der skal vi altså også op imod nogle store tempo-maskine-vat-monstre. Så altså, det bliver bare vanvittigt svært, fordi der er ikke nogen U23-kategori som nu her. Så der er det lidt noget andet. Vi kan krydse fingre for, at vi måske kan blive udtaget til VM. Nu står du der i EM-trøjen. Hvor meget betyder det, at den trøje, den skal med hjem nu i dag? Det betyder virkelig meget for mig. Helt vildt. Det er ubeskriveligt, og jeg glæder mig til, at det går lidt mere op for mig. Og hvordan skal det her fejres i aften? Champagne! Det bliver fedt! Men I har jo også et EM elite-løb, eller linjeløb, og hvor I så skal køre med eliten. Hvordan skal det så skæres? Jamen, jeg tror, at hvis vi skal have en chance for at komme på podiet, så tror jeg, vi skal ud og angribe. Fordi vi har altså nogle virkelig stærke sprinter i U23, så vi skal altså ikke slæve dem med hjem til stregen. For så tror jeg ikke, at vi har så gode chancer. Så det er ud at angribe, men det glæder vi os til. Lige nu, så skal vi fejre det, og så tager vi den i morgen. Så forbereder vi os der. Tak for det.